Antallet har selvfølgelig en betydning i forhold til, hvor mange vi kan integrere i Danmark. Derfor skal vi bedre kunne styre, hvor mange der kommer hertil. Vi vil gøre op med ideen om, at man kan søge spontan asyl her. Til gengæld vil vi i fremtiden modtage kvoteflygtninge. Vi vil overholde de internationale konventioner. Det er både mere realistisk, og det er faktisk også mere retfærdigt. Det er en udlændingepolitik, der samler Danmark.